Det specielle ved Esbjerg-uddannelsen er jo, at vi to formiddage i ugen er i stamafdeling, og her er det meningen, at vi skal lære at være læge. Lære det generiske ved at være læge, så vi ligesom mildner overgangen fra at være studerende til at komme ud i erhvervslivet bagefter. Vi lærer at kommunikere på tværs med andre sundhedsfaglige grupper, for stor respekt for vores kollegaer. Vi lærer at gå stuegang og snakke med patienter, men også at kommunikere med andre faggrupper. Jeg valgte at læse i Esbjerg, fordi jeg tror på, at jeg bliver en bedre læge, fordi jeg får en mildere overgang til KBU. Man kan allerede mærke med de nye KBU-studerende, der lige er startet her på sygehuset, at vi er faktisk rigtig godt rustet i forhold til dem, som kommer fra 6 års uddannelse og nu skal starte. Jeg får selv lov til at gå ind og snakke med patienten og komme frem til størstedelen af, hvad der skal ske, men med rigtig god supervision fra nogle rigtig dygtige læger, der står klar til at hjælpe. På vores afdeling, der prøver vi så vidt muligt at finde en patient, som vi måske ved skal være indlagt lidt længere tid. Sådan at vi kan se dem tirsdag om formiddagen og gå stuegang, og så kan vi følge op igen torsdag, når vi kommer. Det kan så være, at vi skal være med til at udskrive patienten, eller at vi går en stuegang igen og får fulgt op. Og så kan man jo se, hvad der er sket i mellemtiden, hvad de andre læger har fundet ud af, og ja, hvad vores kollegaer har lavet i mellemtiden. Jeg synes faktisk, at jeg kan mere, end jeg lige havde regnet med. Og også, at jeg lærer ting hurtigere, og det hænger bare bedre ved den teoretiske viden. Ude i stamafdelingen, der bliver du bliver ikke presset, men alligevel, du skal selv undersøge mange ting, inden du går ind og får supervision, så man bliver tvunget til at tænke selv, og det giver bare virkelig godt. Jeg tror på, at vi bliver bedre læger ved at læse her i Esbjerg, fordi vi får mere praktisk erfaring, simpelthen.